McDonald's i dag. Har du hørt, at der er party i dag? Glæder du dig? Jo, mega. Ja. Hej! De har taget mig slik! Hvor slik! Du tager aldrig slik igen! Er du med på, at du kommer aldrig hjem til os? Skal vi ikke flytte hende, så hun dør? Ja, kom, lad fanden være det. Ej, jeg vil ikke skide mig. Jeg vil bruge for noget mad. Jeg kan ikke tale.